den her faglighed og faglig stolthed, hvordan ser du, den udvinder sig i de besøg og de møder, du har haft på Social- og Sundhedsskolerne? Ja, man er faktisk slet ikke i tvivl, når man kommer rundt, at der er en meget, meget høj faglighed, men vi har behov for, at endnu flere ser den faglighed. Fordi, og det har jeg også sagt ved andre lejligheder, jeg synes jo, der er noget uddannelsessnobberi i Danmark. Altså, det er stadigvæk som om, det er finere at tage en akademisk uddannelse, end det er at tage en erhvervsfaglig uddannelse. Og det har vi behov for i fællesskab at få gjort noget ved, og der er faglig stolthed. Det er i hvert fald en af løsningerne. Hvad er det for en fremtid, du ser, der venter de sociale sundhedsuddannede, der kommer ud nu her fra skolerne? En heftig fremtid, vil jeg sige, fordi tingene kommer til at gå rigtig stærkt, og jeg tror, vi både kommer til at se, at sosuer, hvad enten man er hjælper eller man er assistent, kommer til at få stadig flere opgaver. Det er også et arbejdsmarked, der kommer til at forandre sig rigtig meget. Og så er vi jo meget, meget afhængige alle sammen af at have dygtige sosuer. Altså, vi vil jo alle sammen opleve igennem vores liv, at vi har behov for pleje og omsorg, rehabilitering eller en hjælp til at kunne gøre noget, vi måske ikke kan gøre mere ved egen hjælp. Og der er sosuerne ofte vores allerbedste ven. Så lige til sidst, hvis du med dine ord skulle sætte prædikater på, hvad er social- og sundhedsfaglighed i din optik? Det synes jeg er flere ting. Jeg synes, det allervigtigste er jo empati, faktisk. Altså, at man evner at være til stede, være nærværende. Det kræver selvfølgelig, at vi giver noget mere tid til, at man faktisk kan være det. Det synes jeg er det allervigtigste, fordi i velfærdsarbejdet er relationsarbejdet jo det vigtigste. Så for mig er det vigtigste faglighed, det er faktisk ikke, om man kan give medicin eller ej, om man har en stor teoretisk viden, det er, om man kan finde ud af at være til stede som menneske i den relation, man er. Forudsætningen for, at man så for eksempel kan rehabilitere og også udvikle borgeren, det er jo, at man så har en faglig ballast at stå på. Men det allervigtigste, det vil jeg sige, empati.